Det er en dejlig anerkendelse for mig, men også for det team, som rigtig gode team, som vi havde i 2012. Og det gør mig glad og stolt, og jeg synes, det er dejligt, at der er nogen også udom i Danmark, som lægger mærke til det arbejde, vi gør i badminton. Der er mange store navne, der har vundet før dig. Hvad betyder det for dig? Jamen, det gør mig igen stolt, men også nærmest sådan, giver mig ærefrygt, at det er en virkelig flot liste af navne. Og heldigvis så er det også nogle navne, som jeg ofte møder i mit virke som landstræner, og som kan, som jeg kan søge råd hos, og jeg kan drage nytte af deres erfaringer også. Så det er en meget, meget flot liste, jeg kommer på der. Formanden for den komité, der har valgt dig, Preben Kragelund, han begrunder det med, at du er god til at lytte. Er det også sådan, du ser dig selv som en af dine store kvaliteter? Jeg synes, jeg er en god menneskekender, og prøver at møde folk der, hvor de er, og prøver så også at byde ind med det, som jeg tror, de har brug for. Det er ikke altid lykkes, men ofte gør det. Så det er måske lidt andre ord på det samme, men så i bund og grund er jeg enig. Fremadrettet, hvad giver det dig så ligesom af blod på tanden, hvis man kan sige det sådan? Jamen, jeg synes, jeg har blod på tanden, og det skal man også have i det her job. Men det er en dejlig anerkendelse, og det er godt, der er nogen, der lægger mærke til det, vi laver. Og så kæmper vi videre for at slå kineserne. Tak.